Velkommen til endnu en video her fra Frankrig. I dag skal vi simpelthen på bådtrip, eller hvad man nu vil kalde det, på floden Mosel. Vi skal et smut ud fra vores del af byen og så ind til selve centrum, midtbyen af Metz. Og der tager vi simpelthen som sagt en båd, som kommer her lige om lidt, og den vil sejle os ind til byen. Og så går vi lidt rundt derinde og ser lidt på byen igen i dag. Så jeg håber, vi vil finde med på endnu en video her fra det franske af, og så lad os bare vente på, båden den kommer. Vi var hernede for et par dage siden, hvor den dog ikke sejlede, men der har vi lavet en video, den kan jeg lige linke i kortene heroppe, så kan I jo tjekke den ud, hvis I ikke har set den endnu. Så sejlte den til kaj. Det var noget af et lidt længere skib end vores. Den sejlede også en lille smule hurtigere, tror jeg. Vi sejlede op ad åen, vi sejlede nedad igen. Det var vel nok en dejlig sang, den må vi have endnu en gang. Så har vi den smukt her, der er en faktisk lige nede foran mig. Det er så smukt med kirken i baggrunden. Lige så smukt som det var sidst vi var her. Fuldstændig. Fire badekar lined op på ræd og række her, så er det bare at vælge. Flot fyr der heroppe, meget flot fyr. Så går vi ind i Lafayette. Nu kommer maden. Sæder på det her med godt ud. I er da fuck jer selv kage. Sankt Økær kirken. Vi ser lige om der er åbent, det tror jeg hvis der er, så smutter vi lige derind. På den anden side af den borg vi var på her den anden dag, står vi ved, som I kan se, den ligger flot her i baggrunden. Bymuren, eller i hvert fald en del af den de gamle dage her, der lå den hernede. Borgmuren, den ligger flot, og den skulle jo beskynde mod fjendtlige angreb. Vi fandt floden, der går det igennem, derover til ind til helvede. Står på broen nu. Prøv at se, hvordan det ser ud. Fantastisk. Sikkert marked der er herinde. Det er vildt nok. We going back to the boat. Boat, noget, hvad nu vil kalde det. Og så sejler vi retur.
tilbage hvor vi startede, og det var også alt for dagens video. Hvis I kunne lide den næst sidste video her fra Frankrig, i hvert fald hele dagens video, så må I meget gerne huske at give den et like. Og ja, hvis I ikke lige har trykket på den røde knap dernede, så vil det gøre mig 2 glas, så bliver den nemlig grå, og så slår jeg lige klokken til, så får I en endelig notifikation, når jeg lægger de sidste 2 videoer. Men ja, med billedet af den smukke vand ude i baggrunden vil jeg bare takke af, og vi ses i morgen og det næste video.